Godmorgen og velkommen til den anden udgave af Fishing Tours TV. Sidste gang kiggede vi på ekkolodder og strømmen, og i dag der skal vi kigge på noget helt andet. Vi skal nemlig se på, hvordan vi kan fange de buletorsk med ultralet grej. Vi er kommet ind i februar måned, og i februar og marts måned må man kun hjemtage 3 torsk i de indre danske farvande. Derfor kunne vi rigtig godt tænke os at fange dem på en måde, så de ikke tager skade. Jeg har en gæst med i dag. Det er en fra vores team. Ham kommer du til at møde, når vi kommer ned på pladserne. Nu er vi kommet ned til pladsen, og det gynger lidt. Fiskeriet i dag er henlagt til området omkring øen Ving. Der har været rigtig fint fiskeri hernede de seneste par dage. Nogle svenske turbåde fik dem op til over 17 kilo i år. Så det vil vi gerne prøve at se, om vi kan fange på vores lette grej. Men jeg synes, at vi lige skal møde den gæst, vi har med i dag, som ikke rigtig er en gæst, som er en del af Team Fishing Tours. Godmorgen, Niels. Godmorgen. Hvad skal vi i dag? Jamen, vi skal prøve at se, om vi kan få nogle af de her torsk, bulefisk på lidt gummidyr i stedet for de her tunge birke. Og uden de store trækroge, så vi kan få lov at sætte nogle af dem tilbage igen, hvis vi kan ramme, men vi må se på det. Hvor tung grej har du tænkt, at vi skal fiske med? Jeg satser på, at vi starter med at køre om et sted mellem 100 og 150 gram. Okay. Og så ser vi, om det rækker. Vi har jo tynde liner og tynde stænger og sådan noget, så vi må se, om det er nok, ellers må vi lige hakke op, men vi håber, det er nok. Og lad det være sagt med det samme, det var det ikke. Det meste af dagen brugte vi på at sejle rundt som her og kigge på tomme ekkolodsbilleder, og når vi endelig så nogle fisk, så svømmede de fra os, så det var fuldstændig umuligt for os at fange dem på 40-48 meter vand med det lette grej. Derfor så besluttede vi os for at vende ryggen til den efterhånden voksende skare af både i området omkring Ving og sejle op nord for Færgerne, hvor der i de tidligere dage havde været et fint fiskeri efter mindre fisk. Nu lykkedes det endelig. Jeg har været en hård kamp i dag, Det ikke? har bare været hårdt i dag, mand. Strøm har drillet, og vinden har drillet. Ja. Men, nu ser det ud som om, vi lige har fået snap på jiggen. Nu må vi se, hvad det kan blive til. Hvad er vores konklusion på bulefiskeri med jig indtil videre? Det er absolut ikke noget af det nemmeste, der findes. Det er delen uden med svært. Ja, og i dag har det været opbakke, ikke? Ja, Vi har kæmpet, vi ligger, jeg ved ikke, der er meget strøm her. vi driver lige nu med 4,4 knop i toppen, ikke? Og så driver det den anden vej i bunden, så det er den måde, vi fik det til at spille på til sidst her, hvis jeg lige kort skal forklare det, det var, at vi sejlede hen over bulen, og så sejlede vi endnu længere hen over bulen, og så sejlede vi næsten bulen ud af loddet, og så stoppede vi båden, og så smed vi, og så passede det nogenlunde. Men det har også taget os 6 timer at finde den melodi. Ja. Og hvordan synes du, det gik, da vi prøvede nede der, hvor der var 45 meter dybt nede ved Ving? Det var tæt på umuligt at nå ned, og du var jo nødt til at prøve at sætte en pirkno bare for at se, om vi ramte bulerne. Det kender jeg ikke noget til. Og det gjorde vi jo, men jeg kan jo simpelthen ikke nå med ned på de der. Nej, altså vi har taget de 3 fisk. Bare for at se, om vi ramte bulerne, og det gjorde vi jo så. Det var bare mig, der ikke kunne være med på det, ikke? Men det var da sjovt, altså jeg tænker sommerbulefiskeri. Jamen, der er bestemt potentiale, ikke? Ja, det synes jeg. Men den er hårdt. Ja. Jeg er glad for, at du fik et snap her til sidst. Ja, det holdt hårdt, ikke? Nu kommer der en lille fisk her. Skal vi se, hvad det er. Men hvis vi så skal demonstrere fordelene ved det her fiskeri. Skal vi se, hvor den grået hen? Den er grået i munden. Ligesom den skal. Ja, det er den. Nu er den grået dybt, eller den har taget den hårdt, ikke? Ja. Så, men den der kan vi sætte ud igen. Uden problemer. Så. Og så siger vi på gensyn til den, når den er 8 kilo større. Det gør vi. Men det lykkedes. Det lykkedes. Langt om længe. Tak for turen, Niels. Selv tak. Okay, det var rimelig svært at bulefiske med strømmen og vinden på sundet den dag. Heldigvis har vi en god ven, der har dyrket det med succes. Ham besøger vi lige om lidt og får hans tips til, hvordan man kommer i gang med bulefiskeriet med det lette grej. Men først skal vi kigge på det lette grej og se, hvad det egentlig er, man skal bruge for at fange fiskene. Og Niels, du arbejder jo heldigvis i en grejbutik, så vi har besluttet os for at lave det her og se på noget af det, vi kan bruge til at fange fisk med. Jamen, vi har jo lagt et lille udvalg frem af ting, som man kan bruge til det her ikke så tunge bulefiskeri. Og det er jo meget ofte fastbolehjul, synes vi har haft bedst resultat med. Jeg synes, man kommer lidt hurtigere ned, end man gør med de små multihjul. Jeg tror, det er lidt en smagssag. Men fastbolehjul er det, jeg selv har brugt og været rigtig glad for at bruge. Så her har vi jo fastbolehjul i forskellige prisklasser, og det er jo igen tit pengepunkten, der bestemmer. Vi har for de billige, vi kan sige, det er jo fra under en tusse, under 2, under 3 og under, ja, lidt grimmere og dyrt. Men der er vi altså lidt oppe i klasse der, ikke? Sammen med multihjulene, de er også i forskellige klasser og priser. Men en af de vigtigste ting, synes jeg, det er sådan noget som liner. Vi skal væk fra de her tovværketykke liner.
Det duer simpelthen af. Vi skal have tyndere på. Fletline, det er den eneste vej frem. Man kan se, de har lidt forskellige modeller og mærker. Det er igen lidt med præferencer. Men jeg vil sige, at vi skal ikke over i noget, der er tykkere end 0,15 mm. Så bliver det simpelthen for besværligt. Men lad os prøve at se, hvis vi skulle prøve at lave et par sæt. Ja. Hvis vi skal lave et sæt under 1.500 kroner, hvad gør vi så? Jamen, så vil jeg sige, så er et godt bud, det vil være sådan en som Flameren, som jo er en meget populær hjul. Jeg synes selv, det kan have en lille smule problemer med alt for tynd fletline, og det skal man være opmærksom på. Det er noget med lineoplægget, men det kan sagtens lade sig gøre. Men i takt med, at hjulen er blevet lidt bedre, så er lineoplæggene også blevet. Og det er noget af det, der sætter krav til de her tynde liner, det er, at man får det lagt ordentligt på, at det ikke bliver for løst, fordi så gnaver det sig ind imellem sig selv. Og så får man lidt klud ud af det. Okay, og hvad for en stang skal vi så have? Jamen altså, igen, der er jo personlige præferencer. Man kan sige, en billig, fornuftig stang, det kunne være sådan noget som det her. Sådan noget her, der kan man jo lave et sæt til, under de 1.500 kroner. Det er en JSB, den har en kastevægt på 150 gram. Den er en smule stiv i det. Ganske udmærket stang til pengene, vil jeg sige. Og den kan fange masser af fisk. Hvis vi går hakket op, så er sådan en som den her været utrolig populær i den her forgangssæson. Det er fra noget, der hedder Fladen. Det er en Maximus-stang, og den har jeg også selv brugt med stor fornøjelse. Og det er vel egentlig en troldningsstang, er det ikke? Det her, det er oprindeligt lavet som en downriggerstang, ja, og det gør jo selvfølgelig, den er jo lavet til multihjul, på grund af, at den har små øjer. Men jeg har fisket med fastbålhjul og egentlig ikke haft nogen problemer med det overhovedet. Og der kunne man sætte sådan noget på. Det kunne være en Tidal her fra Finn Nord, som også laver nogle ganske fornuftige hjul. De vejer ikke meget, det er let at stå med. Og det er de her egentlig også, selvom det er solid carbon, der er inde i. Det er fedt. Og så er vi faktisk under 2300 kroner for et rigtig fedt sæt, ikke? Det er vi. Og så ham, der skal brænde konfirmationspenge af. Hvad giver vi ham? Ja, altså hvis vi skal have noget af det, der ligger, så kunne det være Vestinstængerne, som er blevet populære. Den hedder en Powercast. Og hvilken kastevægt har vi der? Den går op til 180. De får sig de forskellige versioner, også en op til 130, men det er egentlig ikke dumt at tage den op til 180, når det er bulefiskeriet, synes jeg. Hvis det var regulær kast, så ville jeg gå et hak ned. Og den kunne vi for eksempel sætte den nye slammer på, det nye pennhjul. Og det har du selv fisket med. Hvad er dine erfaringer med det? Jamen, nu er det selvfølgelig svært at sige noget nu. Jeg har brugt det 2 gange, men jeg er meget begejstret for det. Og her er vi så under 5.000, under 4.000. Hvor er vi henne? Jeg vil tro, at vi kan nok lande på 4.000, tror jeg, vi kan lave et sæt for i den tur der. Men så har du også noget af det rigtig lækre. Og så ham, der lige har hævet hele sin pensionsopsparing og bare skal kilde. Jamen, han skal bare have en stiller på, jo. Og hvilken størrelse skal den være i? Den er for stor til det. Altså, jeg har selv faktisk brugt en størrelse 6.000, fordi det var det, jeg havde til bulefiskeriet. Det er den 8.000, men du kan sagtens gå en 5.000 for eksempel. Det vil være rigtig fint. Men, og det er creme eller creme? Det er lækkert, ikke? Og så måske parten med det nye Regiment HSX-stænger? Det kunne være den nye pænstang, vi ikke har set endnu, men det kunne snilt være godt bud, ja. Den virker som en lækker sag i hvert fald på billederne. Det gør den. Niels, der skal jo også noget for enden af den tynde line her. Hvad har du taget med i dag? Jamen altså, det er jo det helt vigtige. Det er jo det, der sidder nede i enden, der skal ned til torsken. Og der er ingen tvivl om, jeg er jo personligt meget glad for de her gummijigs, og som man kan se, er jeg jo også glad for de her Savage Gear hoveder, som vi desværre ikke kan skaffe mere, på grund af, at der er bly i. Men jeg har heldigvis lidt på lager. Haler, det er jo sådan en smagsag. Jeg synes, jeg havde erfaring med, at den her type hale var det, der kom hurtigst ned. Kontra en paddletail som den her. Den havde lidt længere tid om at komme ned. Der er ingen tvivl om, at den her har den bedste bevægelse, men den her var sådan lidt hurtigere på bunden. Og det er jo oprindeligt noget, der er lavet til sandardfiskeri, vertikal sandart, så de har altså, der skal ikke meget til, før de bevæger sig. Så er der jo grub-typen, som er rummetypen, som har været populær i rigtig, rigtig lang tid. Og den har jo et fantastisk bevægelsesmønster, den svømmer af sig selv. Så de virker jo også altid. Så er der forskellige fiskeimitationer, det kan være sandils, det kan være paddletails, som ligner fisk, ligner sild. De er også ganske fine. Men du har noget liggende her. Ja, altså det ser lidt anderledes og lidt dyrt ud. Ja, altså det er jo noget af det, vi nok er nødt til at skal bevæge os længere og længere over imod, for det er jo på grund af det her bly. Og det er jo noget, der hedder tungsten. Og de er lavet i som sagt, i tungstensmateriale, som er et ret tungt materiale, faktisk tungere end bly. Men problemet er, at de er altså også lidt dyrere end bly. Så man skal jo ikke smide mange væk på en tur, før man skal bede om et nyt banklån, men det virker altså, og de kommer hurtigt ned. Og det her, det er monteret op som et Texas rig, som oprindeligt er lavet til bassfiskeri. Og det har vi haft god succes med, både på almindelig kast og på de her buleture, fordi du kan komme relativt hurtigt ned med en lille godbid, og uden at det bliver påvirket af strømmen for meget. Så det er noget af det, jeg forventer mig meget af i fremtiden. Altså det eneste sted, jeg synes, jeg har set de her
tungsten i den her størrelse, det er jo på en hjemmeside, der hedder Jax. Og der køber jeg dem selv, og han sælger de her tunge tungsten, for normalt har vi kun de små, som er til arbogfiskeriet og andet. Hvordan kan det være, at de er så dyre? Jamen det er jo på grund af det her materiale, det kræver en helt anden forarbejdning, og det smelter ved meget højere temperaturer, så det er ikke sådan noget, man lige kan lave hjemme på terrassen. Så hvis vi skal opsummere, for at komme i gang med bulefiskeriet, skal man bruge? Jamen du skal have stang og hjul selvfølgelig, og så skal du nedskalere linen. Det tror jeg er det vigtigste at tage med, det er, at du skal have nogle tyndere liner på, for at kunne komme ordentligt ned. Så du skal ikke op over de 0,15. Jeg vil da sige, at du skal længere ned, hvis du tør. Fra småbåd er det nok nemmere at komme endnu længere ned. Det bliver lidt sværere fra kutterne, men tynd liner og let grej, det tror jeg er vejen frem. Og man kan faktisk komme i gang for en 1.500 kroner. Ja, det behøver sikkert koste en formue. Meget af det har du formentlig gradet derhjemme i forvejen. Du skal bare kigge på noget af det, du normalt vil bruge på en søtur i stedet for, og så bare en lidt kraftigere stang. Tak, Niels. Vi ses på vand. Så fik vi styr på gradet. Nu er jeg så kørt en tur til Allerød, hvor Garmin har deres hovedsæde. Herinde arbejder en af vores gode venner. Så lad os ringe på og se, om man har tid til at tage en sludder om, hvordan man rent teknisk griber fiskeriet an. Og vi fik lov at komme indenfor her hos Garmin, hvor Lars arbejder. Han har med succes dyrket bulefiskeriet med let grej om sommeren. Og Lars, kan du fortælle os, hvorfor det ikke fungerede for os her i videoen? Jamen altså, generelt der er flere ting i det. Du viser jo selv på klippet her, hvordan din formentlig cirka 500 grams pirk, den hænger nærmest og dasker i overfladen, fordi der er de der vanvittige 4 knob strøm. Og det er klart, det favoriserer simpelthen bare ikke det her lettere fiskeri. Min fornemmelse er, at gummiavn, som bliver meget tunge, altså mere end 200 grams hoved med en lille krop, er bare i virkeligheden ikke specielt attraktiv for fiskene. Og mindre end det, altså 150 gram osv., jamen det bliver bare svært at komme ned. Så det er ligesom den ene ting. Den anden ting er, at vi må også bare indrømme, at når vi fisker fiskene på gydepladserne, jamen de er bare ikke skide meget i huggen. Mange af dagene, der kan det simpelthen bare være svært at få dem til at spærre gabet op. Ikke? Og man kan sige, der er ingen tvivl om, som udgangspunkt, så er sådan en gummiavn en mere attraktiv avn end en stor, fed 600 grams rørpirk. Men det er jo kun en fordel, hvis fiskene er i hugget, og de gider at flytte sig efter avnen. Så altså vinterfiskeriet, der er man sgu lidt bagud på point. Men når det er sagt, så tror jeg, at den der nød godt kan knækkes. Jeg har bare ikke helt gjort det endnu. Men du har jo knækket det om sommeren, så lad os snakke om det. Der er jo heldigvis ikke så lang tid til. Hvordan griber du det an på buletur om sommeren? Fiskene danner jo lige så meget buler om sommeren, som de gør om vinteren. Og tilgangen er meget det samme som den, du beskrev i den forrige film. Altså at man grundlæggende bare sejler rundt og prøver at finde de her buler på skærmen. Ikke? Der er måske en tendens til, at det er nogle lidt andre områder, de er i, men ellers er tilgangen den samme. Men for at vende tilbage til det, jeg sagde før, så forskellen er, at strømmen er typisk meget sværere, og fiskene er meget mere i hugget. Det man oplever med gummifiskeriet, og det er altså også en forskel i forhold til de her store pirke, det er, at fiskene i høj grad faktisk nærmest kappes om at få fat i den her avn. Man kan i mange tilfælde stoppe på en bule, der bare er en lille smule krømmel på bunden, og når man så kroger den første fisk, så kommer de andre over og siger, hvad fanden er det der her skal jeg sgu være med, der er eddegilde. Og så får man simpelthen samlet en bule under båden. Ikke? Altså vi har sågar spekuleret i at bare lade en stang stå i stangholderen med en kroget fisk på, der tosser rundt dernede med det der herlige gummidyr i kajen, og så kommer alle fætterne og kusinerne, og til sidst så har man simpelthen bare 10 meter torsk stående under båden. Ikke? Så det er nogle fisk, der er på finnerne i en helt anden grad, end vi ser om vinteren. Så hvis man ikke har forsøgt sig med bulefiskeri med let grej før, så vil din klare anbefaling være at starte om sommeren? Uden tvivl. Det kan sagtens lade sig gøre om vinteren. Kommer man ud en dag, hvor strømmen er nogenlunde, og fiskene er i hugget, kan man sagtens få fine resultater. Jeg fik selv torsk op til over 11 kilo på Fyrholm sidste år, hvor jeg var ude med nogle få ture og lige prøve. Det kan sagtens lade sig gøre, men skal man i gang med det her, kom ud og få dine erfaringer om sommeren. Lars, hvis man så gerne vil i gang med det her fiskeri, så er der nok flere mennesker, der ikke ved, hvor de skulle sejle hen. Hvor vil være et godt sted at starte? Om sommeren må man sige, at der er fiskene jo spredt ud mellem i et rigtig stort dybdeinterval. Men altså i Øresundsområdet, der kan man jo sige, at i virkeligheden de dybere pladser, hvor man også fanger fiskene om efteråret, altså Lovs Flak, Rungstedhullerne osv., kan periodisk diske op med et rigtig godt bulefiskeri også om sommeren. Men ellers så må man sige, at de traditionelle pladser er jo
øst og syd for V, der er altid torsk i det område. De så samler sig på dagen i buler, det er ikke til at vide, men der er bare millioner af torsk. Det er et rigtig godt sted at begynde på det her fiskeri. I den sidste video, der kiggede vi jo rigtig meget på et bulesetup, der bestod af sindssygt mange skærme. Jeg ved, du har grebet det an på en lidt anden måde, og når vi nu er her hos Garmin, skulle vi så ikke prøve at gå over og kigge på nogle af alle de skærme, I har herovre, og se, hvordan du har grebet det an? Det kan vi godt. Jeg har ikke valgt det der setup med mange forskellige Fishfinder transducer, som vi så i den forrige film. Jeg har bare et enkelt Echolot, der kigger lige ned under båden, men til gengæld bruger jeg sideview forholdsvis meget. Og der er sagen jo, at det her sommerfiskeri foregår ofte på relativt flad bund, hvor vinterfiskeriet er ofte oppe i det nordlige Øresund, hvor der er store sten og ting og sager, hvor fiskene kan lidt gemme sig. Så på den der flade bund der kan du typisk se den på sideview. Og der kan sideview være rigtig, rigtig god til at bestemme, hvor er fiskene i forhold til båden. Fordi når du har dit sideview-billede, hvis bulen er kraftigere i styrbord side, hvis den er tegnet tydeligere derovre, så holder du en lille smule over til styrbord, og så kan du se på dit Fishfinder-billede, at nu bliver bulen ordentligt rød og hård, og så ved du, at nu ligger du lige oven i dem. Nu er vi gået over til jeres demostation her, og du vil lige kort prøve at vise, hvordan sådan et sideview-billede ser ud på en demofilm. Ja, altså jeg beklager meget, at jeg ikke lige har et sideview-billede her med en torskebule på, men et sideview-billede som det her, det viser jo begge sider af båden. Styrbord her, bagbord her. Det mørke område her er afstanden mellem overflade og bund, altså selve vandsøjlen. I det her tilfælde, der kan man altså se, at der kommer nogle ting ind her på bagbords side, som står rimelig tydeligt. I mange tilfælde, hvis noget er næsten lige under båden, så vil det blive tegnet på begge sider. Men ligger man og søger rundt efter torskebuler, og man kan se, at det bliver tegnet lidt utydeligt på den almindelige Fishfinder, altså det almindelige Echolot, så kan man lige hurtigt kigge over på sideview, og hvis ekkoet så er kraftigere i den ene side her, så ved jeg, okay, jeg skal lige holde en lille smule til den side der, og så holder jeg samtidig øje med hvordan det ser ud over på min Fishfinder herover, og når jeg så har et ekko, som bliver ordentligt rødt, ligesom det her, så ved jeg, nu er fiskene lige under båden. De står lige i midten af kejlen, og så er det bare at køre ned. Lars, hvis vi skal slutte af med dine 3 bedste tips til at komme i gang med det lette bulefiskeri. Dem får du. Det første tip er nok, husk stingerkrogen. Når du har en gummiarm, så er den jo typisk en forholdsvis kort enkeltkrog foran, og så en lidt længere hale der. Der er altså mange dage, hvor torskene bare lige bider i halen, for lige at se, hvad fanden er det her. Og jeg synes helt klart, at man snyder sig selv ved ikke at have en lille stingerkrog, altså en lille efterhængt trækrog, som sidder nede i den bagerste del af kroppen der. Lav en lille tavs af fletlin, en lille trækrog, den må godt være lidt svær i godset, så den holder ordentligt fast. Og så lav en løkke op i enden, så det er nemt at flytte den rundt mellem forskellige arme. Der er mange, der siger, at det er irriterende sådan en stingerkrog, fordi det tager længere tid at få fisken af. Men altså, min store kæphest, det er klem modhageren ind. Altså modhager på fiskekroge er på en eller anden måde en misforståelse i fiskeri efter alt andet end fisk, der springer. Altså fisk, der bliver dernede, og hvis du holder stram line på dem, og det gør du, så har de ingen værdi overhovedet. Og til gengæld er det bare super meget nemmere og hurtigere at få fisken af, når den kommer op i båden. Og hvis du mister den, så overlever den i et sted. Tip nummer 2, det var det med sideview. Sørg for at bruge det, hvis du har muligheden i dit Echolot. For det er guld værd, både til, som jeg siger, lige at finde ud af, hvis du har en bule, som du ligesom har fundet i forvejen, lige blive sikker på, hvor står den i forhold til båden. Men prøv også at køre helt op for lysstyrke og kontrast, og så prøv at se, om du kan simpelthen decideret se buler ude på bunden, altså uden for det område, som din almindelige Fishfinder ser. Tip nummer 3 er, fisk tiltrækker fisk. Som sagt, især om sommeren har du fisk på. Sørg for, at din marker han firer ned med det samme og er med dernede og laver en masse ballade med jiggen. Lad gerne en fisk blive dernede, altså være lidt længere om at fight den ind, eller måske ligefrem lade stangen stå i stangholderen og tage en anden en og sænke ned. Fordi den der fisk, der drøner rundt dernede med en lækker jig i munden, den tiltrækker de andre. Tak fordi du vil være med, Lars. Skal vi lave noget med 3 næste gang? God godt for noget. Fedt.
Det var alt for i dag. Husk gerne at like og del, og læg også gerne dine kommentarer til fiskeriet med det lette grej, så andre kan få glæde af dem.